Jeg har hørt en del mennesker udtrykke forundring over, at det er så vanskeligt at få ægteskab og parforhold til at holde, som det tilsyneladende er. Jeg vil egentlig snarere udtrykke forundring over, at det faktisk lykkes for nogen indimellem at få virkelig gode parforhold, virkelig kærlige relationer med frihed og fællesskab og overskud og glæde. Fordi det er ikke nogen enkelt sag i vores tid. I gamle dage, der var der vist nødvendighed i, at man fik det til at holde, om det nu var fornuftigt eller ej, fordi vi jo i en eller anden grad afhængige af hinanden. Sådan er det jo på godt og ondt, måske vil jeg sige mest på godt, heldigvis ikke mere. Så hvorfor er det så vanskeligt? Jamen udover at de ting, at der ikke er nogen nødvendighed i det, så man skal fortjene hinanden hver dag, og gøre alt det gode for hinanden, og overkomme forelskelsens sløre, og få forelskelsen til at blive det kærlighed, og alt det, som er relativt velbeskrevet, så er der også en ny faktor, som vi kan blive opmærksom på nu. Den hedder negative brain bias. Og det er for det forhold, at hjernen simpelthen af en eller anden grund, evolutionært, har været lavet sådan, og er stadigvæk lavet sådan. Fordi vi har ikke nogen hurtig opdateringstid på vores hjerne. Vi render stadigvæk rundt med hulehjernen for mange punkter. Så er det sådan, at hjernen er meget, meget, meget bedre til at huske bad stuff, ubehagelige oplevelser, end den er til at huske det gode. Så hvis nu forestiller sig, at mennesker de har mødt hinanden og levet sammen og været par i en vis tid, så er der ingen, der kan gøre for, at vi meget, meget, meget bedre husker de gange, hvor vi har været kede af det og følt os forladt eller såret eller afvist, end vi husker alle de sikkert også mange gange, hvor vi føler os glade og forstået og lykkelige og nærværende og udfoldet og fælles i et godt liv. Det er en sej ting at være op mod, at hjernen simpelthen af en eller anden grund bare er så meget bedre til at huske alt det dårlige. Jeg kender det fra masser af parterapier. Folk kommer og husker rigtig godt de gange, de var blevet såret og forladt og kede af det og ulykkelige. Og det er jo forståeligt. Det er bare ikke altid det eneste, der er i bagagen. Nogle gange, så kan man, hvis man gør et stykke arbejde for det, øve sig i sit parforhold og være lige så god til at huske at påskynde alt det gode, der er. At lægge mærke til alle de ting, som man er glad for. Det er så ærgerligt, hvis man først bliver opmærksom på det, når man har mistet hinanden.